Halløjsa. Så sidder vi her igen. Jeg skal lave en lille flue, en lille nymfe, der hedder Pheasant Tail Nymph. Meget logisk i og med, at den har meget få ingredienser. Materialer hedder det vist mere. Fasan, fibre fra en fasanhale, kårewire, bindetråd. Ja, det vidste det. Nej, så lige lidt påfuglehøl. Krogen, det er en, i det her tilfælde en mustad. Størrelse 10. Sprout. En TMC 100. Det kan også sagtens bruges. Så lad os komme i gang. Bindetråden. Kamel. Camel 8.0. Uni. Den passer i hvert fald godt til den flue her. Vi starter med at få lagt den lille bund. Vi kører ned til mod her. Og så skal vi have vores kårevejer. Jeg ved ikke lige, hvor jeg har skaffet det herhen, men det er ikke noget, jeg har fået fra en fluebindingsforretning. For at få en fin krop på fluen, så lader vi den her kårevejer køre op til der omkring, hvor vi skal have vores rygskjold. Og vi sørger for, at den ligger lige, at den ikke ligger og rutscher rundt om krogskaftet. Så har vi fået den bund ind, så skal vi have vores fibre fra sanhalen. Jeg plejer at tage en 5-6 stykker. Så det gør jeg også nu. Klipper lige enderne her. De må gerne være sådan nogenlunde lige lange. Så klemmer vi lige lidt rundt her. Så bliver de sådan lidt spredte, som I kan se. Og dem starter vi med at ligge her, sådan, så vi får en lille hale. Den skal ikke være alt for stor. Sådan. Højst krogskaftens længde. Sådan der. Det bliver lige festen sådan lidt op af skaftet her, så lægger vi den bagover. Det vil sige, at vi for det første binder dem godt ned, men det er også her, at vi skal hen og starte vores krop. Så binder vi bindetråden her op til cirka i midten mellem krogspidsen og krogeøjet. Det er nemlig der, vi starter vores forkrop. Så tager vi alt det resterende fiber her, og så begynder vi at tørne kroppen.
vi har fjernet det overskydende. God. Så skal vi have tørnet vores kobberrib her. Det er bare stille og roligt. Det er en af dem, jeg bare kan køre af på den måde der. Godt så. Så skal vi have fat i en 5. Ja, her plejer jeg så at bruge 6-8 fiber i stedet for, fordi der skal vi, det skal også bruges til rygskjoldet. Kommer så lige lidt OCD ind i spillet her, fordi jeg skal ikke have et ulige tal i hvert fald. Det går ikke. Skal jeg lige se. Godt. Så har vi 8 her. Det er så det mest besværlige ved fluen, der kommer nu, fordi samtidig med rygskjold, så binder jeg den flue her på en måde, sådan så det også fungerer som ben. Så vi skal have de her fibre lagt ind. Sådan så de næsten er lige så lange som hele fluen. Men kun næsten. Godt. Det er cirka her. Så holder vi den forsigtigt der, så lægger vi et løst tørn. Så prøver vi på at brede dem lidt ud. Og når vi har dem cirka der, hvor vi gerne vil, så strammer vi op. Kører vi fremad. Ikke helt frem til krogøjet, men sådan halvvejs. Klipper det resterende. Væk med det. Binder vi lige den ned. Og så skal vi bruge vores påfuglehøller. Vi skal bare bruge en. Det er rigeligt. Det er faktisk endda mere end rigeligt. Hvis vi så samtidig kunne finde ud af at binde den ned, så ville det være helt vildt. Så langt tilbage vi kan komme, uden at begynde at genere det, der skal blive til vingekassen og ben. Så begynder vi altså bare at tørne lidt roligt. Tætte. Tætte tørn. Sådan der. Godt. Så skal vi have det der er en vinge lige nu. Det skal vi have lavet om til en vingekasse. Så vi folder den fremover.
Og så prøver vi igen på at se, om vi kan brede dem lidt ud. Og det er ikke så svært igen. Det er bare at trække vejret stille og roligt. Og så lægger vi igen et løst tørn og strammer til. Og så har vi vingekassen. Det kan vi kunne se. Så skal vi have de her stridiavner. De skal bukkes bagover. Gerne sådan, så der er nogenlunde lige mange på hver side, men de fleste af dem, de kommer til at være nedenunder, så det gør ikke så meget. Sådan der. Tager vi lige to fingre, kører tilbage, holder den nede, lægger et par løstørn. Så er vi klar til at afslutte fluen faktisk. Vi skal bare lige lave hoved på den. Sådan der. Og så når vi giver den lak, så sker der ikke noget ved, at vi lige giver vingekassen lidt også. Sådan der. Vi skal lige have lidt nedenunder også. Sådan der. Ja. Pheasant tail nymph. En lille, super, super lækker og enkel flue. Flot, synes jeg også. Jeg kan godt lide den i al sin enkelhed. Så prøv kræfter med den. Det er ikke så galt.